Fra den 15. til den 31. oktober 2007 var vi på rundtur i Peru. De besøgte steder ses her på kortet. Vi fløj fra København via Madrid til Lima og derfra til Arequipa. Peru har en befolkning på 28 millioner, og heraf bor 9 millioner i Lima. Vi ankommer her til Arequipa Lufthavn. Disse indfødte hilser os velkommen. På vej ind til Arequipa by gør vi holdt ved udsigtspunktet Carmen Alto og kigger ud over denne smukke grønne dal. Vulkanen i baggrunden med det enorme krater hedder Pichu Pichi. Her ses dalen til den anden side. Den ene af lamaerne spyttede efter mig, da jeg klappede den. Her er vi så ankommet til Arequipa by, som ligger i en højde af 2300 meter over havets overflade. Arequipa er Perus næststørste by med ca. 1 million indbyggere. Uden for byen ligger denne vulkan, El Misti, som er 5.822 meter høj. Bag ved udsigtspunktet, hvor vi står, ligger denne flotte plads med de store palmer. På den ene side af pladsen ligger denne kirke med det smukke indgangsparti. Vi er nu nået ned til den centrale plads, Plaza de Armas i Arequipa. Plazaen er en af Perus mest velholdte plazaer, omkranset af de store hvide bygninger, der giver byen dens helt specielle præg. Katedralen er fra 1656, og den fylder hele plazaens nordside. På østsiden ligger denne flotte buegang. Så skal vi på marked. Det er stort, og det er meget velassorteret. Kom over. Markedet hedder San Camillo Market. De handlende har deres børn med. Det er vores søde lokalguide i Arequipa. Vi besøger Santa Catalina-klosteret, som er hovedattraktionen i Arequipa. Klosteret er en by i byen. Det blev grundlagt i 1580 og videreudbygget i 1600-tallet. Stedet henvendte sig udelukkende til den lokale spanske overklasse. Under koloniperioden var det sædvane, at rige familiers anden datter skulle være nonne. Det gav prestige for familien, og forlod pigen klosteret, var det en vanære for familien. Her har en af nonnerne boet. Familierne sørgede godt for deres døtre. De mest velhavende havde 4 tjenestepiger, der også var tvunget til ophold i klosteret. Nonnernes liv bag de store mure stod ikke tilbage for den velstand resten af familien nød udenfor. I 1871 ankom en pavelig udsending og krævede forholdene ændret, i det nonner burde tilbringe deres liv i fattigdom og bøn. I dag er der 20 nonner tilbage. Klosteret har flere smukke pladser og gårde. Denne hedder Orangegården efter appelsintræerne. Når en nonne døde, lå hun på lit de parade her i 24 timer. Endnu en nonnecelle. Nogle celler havde et udendørs køkken og en lille gårdsplads. Der er et lille museum, hvor man kan se nogle af de ting, nonnerne havde i cellerne.
Som tidligere nævnt er klosteret en by i byen. Vi spacerede rundt i flere timer og så de mange interessante pladser, bygninger og interiører. Her er vi nået til vaskepladsen, så man kan se af vaskekummerne halve lerkrukker. Denne fine blomsterhave var tidligere urtehaven. Dette centralkøkken blev oprettet, da nonnerne selv skulle overtage husholdningen. Refektoriet eller spisesalen ses her. Dormitoriet eller sovesalen har form som et kors. Dette er den ene sidearm, og dette er den anden. Vi har nu forladt klosteret og skal videre på vores sightseeing. I denne gade bag ved katedralen var der tidligere marked, hvor folk kunne bytte varer. Nu er gaden mere turistet med butikker og restauranter. Det er ved at være aften, og her er et stemningsbillede fra Plaza de Armas. Og her er katedralen i aftenbelysning. Vi kigger indenfor i katedralen. Plazaen er meget stemningsfuld her ved skumringstid. Ved plazaens sydøstlige hjørne ligger kirken La Compagna. Kirken er opført mellem 1654 og 1698 og har modstået flere jordskælv. Hovedalteret er belagt med 18 karat bladguld. Bemærk, at der i indgangspartiet er glasdøre. Plazaens smukke buegange nu i aftenbelysning. Tidlig næste morgen kører vi mod vort næste mål, byen Kivai. En tur på cirka 12 timer. Vi gør dog flere ophold undervejs. Vi kører på en højslette, hvor vi kommer op i cirka 4 km højde. Her gør vi holdt for at se lidt på disse vikunjer.
Næste stop er en resteplads, hvor vi får et krus kokablade te. Det skulle være godt imod højdesyge. Her kan vi også købe alt muligt strikketøj af de allestedsnærværende kvindelige handlende. Så stopper vi igen for at se denne store flok af alpakaer. Det er af alpakaernes uld, som al strikketøjet laves af. Flamingoer findes der også heroppe i højlandet. Disse her er peruges. Vi nærmer os Colca Valley, og stedet her kaldes Colcas vindue. Så er det frokosttid. Vi sidder her ved denne lille bjergstrøm og spiser vores medbragte madpakke. Byen, som vi besøger her, hedder Ayayi. Det er en ganske imponerende kirke i så lille en by. Vi kigger selvfølgelig indenfor. Madonnaen er iklædt på peruviansk vis. Bjerglandskabet oven for byen kunne godt ligne en gammel borg. Vi gør holdt ved endnu en lille by, og her er der kvægmarked. Sorry, can you see the hat of... Æslerne må selv finde hjem, for vi så ikke nogen æseldrivere. Sidste stop før Kivai er ved de varme kilder ved La Calera. Det var ganske dejligt at komme i det varme vand efter næsten 12 timers køretur. Efter en god nats søvn kører vi nu mod Colca-kløften. Her ser vi ud over Colca-dalen, og dalen ender i Colca-kløften. Vi kører op til udsigtspunktet Cruz del Condor, som ligger ved den dybeste del af den store canyon. Her er allerede mange turister, og vi venter på at se kondorerne stige op i den varme, opadgående luftstrøm. Kløften er en af verdens dybeste. Den er dobbelt så dyb som Grand Canyon i USA. Her ser vi så kondoren komme opad. Det er en imponerende fugl med et vingefang på op til 2,5 meter.
Vi kører til den lille by Cabanatuan, hvor vi skal se kløften fra en anden vinkel. Først aflægger vi den lille by et besøg, og vi kan se, at der er en fest i gang, og det er en fest til ære for sol og måne. Uden for byen går vi op på et udsigtspunkt, hvorfra vi har et rigtig godt kig ned i kløften. På den anden side af kløften ses nogle små bysamfund. Der går ingen veje derover. Der er kun de små stier. Det vil tage 2 timer at komme over på den side, hvor vi står. Det er lidt besværligt, når der skal handles. Nede i kløftens bund ses også en samling huse. Det skulle efter sigende være et feriested for de mere velhavende. Vi er på vej tilbage til Kivai igen. Her er vi oppe i en højde af ca. 3.800 til 4.000 meter. Luften er meget tynd, og vi bevæger os meget langsomt, når vi er ude af bussen. Vi er stoppet i en lille landsby for at bese denne kirke. Desværre var kirken lukket. Vi spacerede lidt rundt for at se, hvordan folk levede her. På tilbagevejen til Kivai stopper vi op ved udsigtspunktet Wairakpunku, hvor der er en fantastisk udsigt over Kolkadalen. De mange terrasser stammer tilbage fra Inka-tiden. Vi er tilbage i Kivai, og her stiller en lille familie sig op til fotografering sammen med deres dyr. Det er også en måde at tjene en lille skilling på. Kivai er en lidt større by, og efter at have spist frokost, gik vi lidt rundt. Her er vi på plazaen. Vi forlader Kivai, som ses her nedenfor, og fortsætter mod Altiplano, et landskab med vulkaner og søer, spredte kaktusplanter og hjorte af lamaer. Vi er på vej mod Puno ved Titicacasøen. Forbipasserende har her opstillet en masse små stenvarter.
Varterne har en eller anden form for rituel betydning. Lige nu er vi oppe i 4.800 meters højde over havet. Udover de store lammeflokke ser man heroppe også ibisser. Og så er der frokostpause. Efter en bustur på cirka 10 timer står vi nu på Plaza de Armas i byen Puno oppe ved Titicacasøen. Vi skal nu sejle ud til de flydende øer i Titicacasøen. Her er de siv, som man bruger både til at bygge øerne af og til at bygge deres både med. Vi nærmer os nu de flydende sivøer, og vi er meget spændte på, hvad vi nu skal opleve. De flydende øer af Totora-siv er enestående i Sydamerika. Intet andet sted lever mennesker på flydende sivøer, hvor de bor i huse af siv og sejler i sivbåde, ja sågar spiser siv. Denne specielle livsstil opstod, da Uru-indianerne for århundreder siden søgte at undgå inkærernes og aymara-indianernes dominans på landjorden. Vores lokalguide har lavet en aftale med beboerne på en af øerne, og her lægger vi så til. Guiden forklarer, at øen laves på den måde, at man graver store klumper af siv med rod op og binder dem sammen. Klumperne, som kan flyde, vokser så sammen. Ovenpå lægger man afskårne siv på langs og tværs i et stort lag. Så er øen færdig. Det tager cirka et par måneder. Sivøerne er i øvrigt 3 meter tykke, og der er 20 meter vand under dem. Beboerne lever blandt andet af jagt og fiskeri. Her ses sådan en sivklump, som øen er lavet af. Turismen har også stor betydning. Man fremstiller forskellige varer og souvenirs, som de så sælger til turisterne. Disse små dyr er marsvin, og dem spiser man altså her i Peru. Som man kan se, er også husene lavet af siv. Katamaranbåde kender man tilsyneladende også heroppe.
Sivene har alsidige anvendelsesmuligheder. De kan også spises. Det er muligt at få en sejltur i en sivbåd. Nu vil øens kvinder og børn synge lidt for os. Okay. Billederne her viser lidt om sivskovens udbredelse. Et par timers sejlads fra Sivøerne ligger øen Takile, hvor vi går i land. Vi skal se lidt på, hvordan folk lever ude på øerne, og så skal vi også spise frokost her. Nogle af beboerne underholder os med lokale danse. Dansen her illustrerer deres arbejde i markerne. Chakitakia is a native name and foot plow they use for working to plow salt. Dette her er en bryllupsdans. Man skal bemærke mændenes hovedbeklædninger. De gifte mænd har røde huer på, og de ugifte mænd har huer, som er røde og hvide. I øvrigt strikker mændene selv deres huer. Kvinderne her på øen bruger sjaler som hovedbeklædning, i modsætning til på fastlandet, hvor kvinderne bruger forskellige slags hatte. Også her på øen er der anlagt terrasser. Her sidder vi så og spiser en udmærket frokost, som er lavet af beboerne her. Nu får vi demonstreret, hvordan man vasker ulden fra alpakaerne. Sæben får man fra grønne planter. Ulden er blevet hvid og ren. Så er vi på vej tilbage til Puno igen.
Titicacasøen er ikke verdens højest beliggende sejlbare sø, men den er med sine 9.000 kvadratkilometer den næststørste sø i Sydamerika, og verdens største sø i over 2.000 meters højde. Vi er på vej fra Titicacasøen og kører mod Cusco, hvor vi skal overnatte, inden vi skal videre til Machu Picchu. På vejen gør vi stop ved forskellige seværdigheder. Først ved en af de typiske bondegårde, hvis vi kan kalde den det. Det er ikke meget, der kan dyrkes heroppe på højsletten, andet end kartofler, men der holdes også lamaer. Okserne her over indgangen symboliserer frugtbarhed, i det de jo er med til at pløje jorden. Husene er meget små og spartansk indrettede. Næste stop er ved Silostani. I dette område boede Kolla-folket. De havde en usædvanlig begravelsesskik for de mest betydningsfulde personer, i det de blev begravet i begravelsestårne, komplet med føde og deres vigtigste ejendele til deres rejse til det hinsides. Åbningen til tårnene var et lille hul i østsiden, kun så stort, at en person kunne kravle ind. Efter begravelsen blev hullet forseglet. Begravelsespladsen ligger i et smukt område på en halvø i Umayosøen, ca. 25 km nordvest for Puno. Nogle af tårnene er op til 12 meter høje. Denne flotte kirke ligger i byen Lampa, hvor vi skal spise frokost hos en privat familie. Efter frokosten går turen videre mod Cusco. Her er vi oppe i en højde af 4.300 meter. Himlen ser faretruende ud, men det blev ikke til noget uvejr. Fra den lille landsby San Pedro er der kun en kort gåtur til ruinerne af byen Rakchi, som blev bygget i det 15. århundrede. Den mest fremtrædende bygning er Viracocha-templet, en enorm toetages bygning. Midtermuren er 18-20 meter høj og flankeres på hver side af 12 søjler, hvor kun nogle af de 4 meter høje fundamenter er tilbage. Bygningen var 100 meter lang og 25 meter bred.
Alle huse var stråtægte. Nord for templet ligger beboelseskvartererne, som har huset både præster og administratorer. De enkelte beboelser var ca. 4 x 6 meter. På østsiden ligger der adskillige runde bygninger, hvor man opbevarede korn og quinoa, som hører til gåseurt-familien. Der har været op til 200 af disse runde lagerbygninger. Omkring hele området har der været en mur. Hen under aften er vi så nået til inkaernes gamle hovedstad, Cusco, hvor vi skal overnatte. Næste morgen sættes kursen mod Urubamba. På vej mod inkaernes hellige dal omkring Urubamba-floden gør vi holdt i en lille landsby, hvor vi skal se, hvordan man spinder, farver og væver ulden fra alpakaerne. Først bliver ulden vasket. Og så bliver den spundet. Nu skal den så farves. Planten her giver en grøn farve. Rød farve fås fra kaktusplantens skjoldlus. Hvis man kommer lemonsaft i, bliver farven orange. Her ser man, hvordan garn sættes op til vævning. Vævene er ret primitive. Det er såkaldte hoftevæve. Bare et enkelt eksempel på, hvor smukke ting de kan væve. Vi står og kigger ud over den hellige dal ved Urubamba. Urubamba-floden løber nede i dalen. Klimaet i dalen er sådan, at der kan høstes indtil flere gange om året. Dalen er et vigtigt landbrugsområde. Vi er her på besøg i Urubamba by. Dette her er grøntsagsmarkedet. I Peru dyrkes op til 200 forskellige kartoffelarter. Fra Urubamba er vi taget videre til Ollantaytambo. Vi går rundt i den gamle bydel, hvor vi beundrer inkaernes stenvægge. Bygningerne her er gamle inka-beboelser.
På bjergsiden i baggrunden ligger en række huse, der har været anvendt til lager af landbrugsprodukter. Så er vi kommet indenfor i et Inka-hus. Det vrimler med marsvin, som jo spises her i Peru. Vi overnatter i et smukt beliggende hotel ved Urubamba-floden. Vi er kommet til Machu Picchu, og der skal fortælles lidt om inkaerne. Inkaerne var oprindeligt en lille stamme, som havde slået sig ned i Cusco-området. Senere, sammen med en anden stamme, quechua-erne, erobrede de store landområder fra Quito i Ecuador i nord til Santiago i Chile i syd. Et omhyggeligt organiseret system sikrede en effektiv styring af Inka-riget. De nyeste tal siger, at da imperiet var størst, levede 12-15 millioner mennesker inden for dets grænser. Heraf var måske 40.000 af Inka-afstamning. Inka betyder herre på quechua-sproget. Herskerens officielle navn var Sapa Inka, den enestående Inka. Han blev tilbedt som solens guddommelige søn, og han havde absolut magt. Nu til Machu Picchu. I 1911 kom den amerikanske arkæolog Hiram Bingham til Peru, i det han var fascineret af inkaernes forsvundne verden. Han rejste til Cusco og tog videre mod nord til et sted, der hed Mandor-Pampa. En gammel mand førte ham til nogle skjulte ruiner. Disse var dækket af rødder og planter, og efter at have ryddet underskoven i 10 dage, begyndte de imponerende ruiner at komme frem fra junglen. I dag kommer man til Machu Picchu med tog til Ollantaytambo, og herfra med små busser op ad Serpentinervejen til ruinbyen. Dette er indgangspartiet til området. Stenmurene om terrassemarkerne ved Machu Picchu har overlevet i mere end 400 år. De viser tydeligt, hvor afhængige inkaerne var af landbrug. Vandet kom fra bjergkilder og blev ført til byen af en akvædukt og blev ledt gennem kanaler til huse, fontæner og haver. Vagtbygningen ligger øverst oppe. De fleste bygninger er meget velbevarede. De mangler selvfølgelig taget, men de har været forsynet med stråtag. Her ser man over mod beboelsesområdet, og man regner med, at der har boet ca. 1000 mennesker i Machu Picchu. På det højeste punkt står den udhuggede Intihuatana-sten. Navnet betyder solens bindepæl. Den forbandt jorden med himlen og blev formentlig brugt til astronomiske ritualer til ære for solen. Dette er en granitblok, som ikke er færdig udhugget. Granitmurene i Machu Picchu var bygget af eksperter. Inkaerne brugte ikke mørtel til at holde stenene sammen. Selv i dag passer kanterne så tæt sammen, at man ikke kan stikke et knivsblad ind imellem dem. Murene er låst så godt sammen, at de ofte vil falde tilbage i samme position, selvom de bliver rystet af et jordskælv.
Dette er templet med de 3 vinduer. Dette er hovedtemplet. Her blev foretaget ofringer, også menneskeofringer. Muren her er skredet på grund af jordsætning, efter at man har fjernet et stort træ. Stenen her viser de 4 verdenshjørner. Fra dette punkt ser man ned i dalen til Urubamba-floden. Machu Picchu ligger ca. 2500 meter over havets overflade. Kondorens tempel er bygget på en naturlig klippeformation. Templet har form som en kondors udbredte vinger under flugten. Inde i templet er der en stiliseret figur af en kondor. Halvcirklen foran hovedet skal forestille kondorens hvide bryst. Så er der frokost i det grønne. Denne hule kaldes den kongelige grav. Efter 5-6 timer på Machu Picchu går det så nedad igen. Vi skal tilbage til Cusco. Efter overleveringen blev Cusco grundlagt i 1100-tallet af den første inka, Manco Capac. Inka-rigets ekspansion skete i 100 år før konkvistadorernes ankomst i 1533. På det tidspunkt var Inka-riget svækket af borgerkrig, hvorfor spanierne havde let spil med at overvinde inkaerne. Herefter undergik byen en forandring, i det mange inkabygninger blev revet ned for at give plads til kirker og andet kolonialt byggeri. Der er dog stadig mange inkafundamenter tilbage. Mange af spaniernes bygninger er netop bygget oven på disse. Der er en større demonstration i gang hen mod Plaza de Armas. Dette er Cuscos katedral. Kirken består af 3 sammenbyggede kirker.
Santo Domingo-katedralen og klosteret, som vi besøger her, er bygget oven på Inka-ruinerne Coricancha. Inde i buegangen her ses 2 templer. Det er templerne for månen og for stjernerne. Man må beundre inkaernes præcisionsbearbejdning af de store klippeblokke. Man får også et indblik i, hvordan blokkene i visse situationer kan låses til hinanden. Brønden her i klostergården stammer fra inkatiden, og den har været beklædt med 52 kilo guld. Stenene, som er brugt her, er oprindeligt inka-tilhuggede sten, men i modsætning til inkaerne har spanierne muret med mørtel. Klosteret har derfor været ødelagt ved tidligere jordskælv, men inkaernes templer er forblevet uskatte. Sidste aften i Cusco er vi til dinnershow.
Vi er nu kommet ned i den peruvianske regnskov i Amazonasområdet, hvor vi har 2 overnatninger i en såkaldt lodge. Vi skal sejle op ad floden i cirka 3 timer for at komme op til lodgen. Undervejs får vi vores frokost, som er en risret pakket ind i et palmeblad. Der er guldgravere i området. Så er vi fremme ved vores bestemmelsessted. Næste morgen tidligt skulle vi ud og se på fugle. Desværre regnede det, så fuglene var blevet hjemme. Vi går tilbage til lodgen for at få lidt morgenmad. Det her er lodgens hovedbygning, hvor der også er spisesal. Der er en rigtig stor værelsesfløj. Der er kun et forhæng ind til værelserne. Værelset er åbent ud til det fri. Der er et pænt badeværelse med koldt vand i bruseren. Og så er der morgenmad. Om eftermiddagen går vi igen en tur i skoven for at få noget at vide om de forskellige planter og træer. Der er paranøddetræer i skoven, og i sådan en skal, som der ses her, kan der ligge 16-18 nødder. De små skorstene her har været bo for cikadepupper. Om aftenen er vi ude og se på kaimaner. Næste morgen sejler vi tilbage til Maldonado, for nu skal vi videre til Lima. Plaza de Armas i Lima er omkranset af nogle markante bygninger. Dette er Limas katedral, og bygningen til venstre med balkonerne er biskoppens bolig. Balkonerne er helt nyrestaurerede. Perus præsident bor i dette palads. Rådhuset i Lima har vi her. Og i denne bygning er der en privat klub. Her er der butikker og lejligheder. San Francisco-kirken og klosteret er bygget i 1600-tallet. Det gamle bibliotek indeholder bøger fra Spaniens første år i Latinamerika. Dette er kapitelsalen.
Og her er koralsalen. På standeren midt på gulvet blev de store nodebøger placeret, så alle kunne følge med i noderne. I katakomberne under kirken ligger i 10.000-vis af almindelige indbyggere i Lima begravet. Et sted har man lagt knoglerne pænt i cirkler. Efter kirken skal vi nu se noget helt andet, nemlig Kærlighedsparken, som er en kopi af Gaudís park i Barcelona. Der var også tid til at besøge et kunstmuseum, som havde til huse i en tidligere rigmandsvilla. Vi fik en fantastisk frokost i en meget flot restaurant, som ligger i et ret nyt indkøbscenter. Til slut et sidste vue ud over Stillehavet, inden vi skal hjem.